I dag vil jeg gerne bevise sinusrelationer, som jeg har skrevet op her. Sinusrelationerne kan bruges i en vilkårlig trekant til at beregne sidelængderne. For at bevise sinusrelationerne tegner jeg en vilkårlig trekant, som jeg kalder for A, B, C, og så tegner jeg en højde i trekanten. Jeg vælger at beskrive højden ud fra sinus til A og sinus til B. Så jeg siger, sinus til A er lige med modstående som er højden, over B. Og det omskriver jeg så lige, så jeg får isoleret højden for sig selv, så den hedder sinus til A gange B er lige med højden. Så vil jeg også udtrykke sinus ved sinus til B. Og det er i den modstående, som altså er H over A. Og det omskriver jeg også, så vi får højden for sig selv. Nu har vi altså isoleret højden, og vi kan derfor sætte de to udtryk lige med hinanden. Så vi siger sinus til A gange B er lige med sinus til B gange A. Og så vil vi gerne have det til at ligne det her op. Så jeg dividerer med sinus B og sinus A på begge sider. Og så kan vi se, at sinus A og sinus B her står på begge sider, og de går derfor ud med hinanden, og vi får derfor, at B over sinus til B er lige med A over sinus til B. Og derved har vi så bevist de to første her, altså A og B. Vi kan så lave en anden højde i trekanten, for eksempel her, får vi så også for C med. Så vi kan for eksempel beskrive den nye højde her ved hjælp af C og ved hjælp af A. Så vi kan sige sinus C er lige med højden over A. Og så isolerer vi igen på, så den kommer til at hedde og så beskriver jeg højden ved hjælp af A. Så jeg skriver sinus til A er lige med højden over C. Og jeg isolerer igen på. Og herved kan vi så bare igen gøre det samme, som vi gjorde herover, altså dividere med sinus, altså sætte dem lige med hinanden og dividere med sinus A og sinus C på begge sider. Og derved får vi så også bevist, at den også er rigtigt. Så visker jeg lige det her ud. Det var ikke meningen, det her det skulle med. Så vil jeg så bevise, at sinusrelationerne også gælder i en stumvinklet trekant. Så jeg gør sådan her. Tegner en trekant med en stumvinkel her. Jeg kalder den A, B, C igen. Så vil jeg tegne en højde her for den stumvinkel. Og giver den et punkt der. Så vil jeg igen beskrive højden ud fra vinkel A og vinkel B. Så jeg siger sinus A er lige med højden, som er den modstående, over den side, som er B. Og jeg isolerer igen på, så det hedder
jeg beskriver så højden ved hjælp af b. Så jeg tager sinus til b er lige med højden, som er den modstående, over a, som nu er hypotenusen i den her trekant. Og jeg omskriver det igen, så vi får højden for sig selv, så den hedder sinus til b gange a er lige med højden. Og jeg kan så igen sætte dem lige med hinanden og sige sinus a gange b er lige med sinus b gange a. Og vi dividerer så igen med sinus b og sinus a på begge sider. Og så kan vi igen se, at sinus a her og sinus b her og der går ud med hinanden, og vi får så igen sinusrelationerne, som hedder b over sinus til vinklen b er lige med a over sinus til vinklen a. Ja, og grunden til, at jeg også kan vise, at at sinusrelationerne de gælder i en stumvinklet trekant, det kan jeg gøre ved hjælp af enhedscirklen. Hvor jeg vælger at tegne en linje herop, som jeg siger er 45 grader. Og her kan vi så aflæse en y-værdi, og så selvom at vinklen den er stum, så vil den stadig have den samme y-værdi. Så det er derfor, at sinusrelationerne også gælder en stum vinklet trekant. Så vil jeg så her til sidst vise, at sinusrelationerne også gælder i en retvinklet trekant. Så jeg laver en retvinklet trekant her. Jeg siger C, B. Så vil jeg tage, tage sinus til A. Og det er så lige med den modstående over C. Må jeg tage sinus til B, som er den modstående over C. Altså den modstående her over C, som er hypotenusen. Og så kan jeg så isolere C og og så sætte dem lige med hinanden. Så jeg siger, jeg ved ikke, jeg kan ikke helt finde den sidste.